Det er spisetid. Med plads til børn. Plads til at være barn. Og til at være barnlig. Med plads til vitaminer og ekstra proteiner. Plads til høje ambitioner. Plads til talenter og assistenter. Plads til at springe over, hvor gader er lavest. Plads til... Shhh. Flade tallerkener, dybe tallerkener, kaffekopper og plads til aftensmad eller noget derhenad. Plads til nye idéer og til at eksperimentere. Plads til fuck-ups og break-ups og make-ups. Plads til hele familien og vennerne og underboen og til dig selv. Plads til livet.